Hej, velkommen til Emils Unboxing. Jeg købte en gave i dag. Ja. En flot og anderledes papir, jeg har fået i dag. Sort-hvidt. Og det er en punkt. Den er lidt skuffet over. Ja, det er egentlig lidt fordi jeg tænker, jeg kunne bruge den lidt som brille i etui. Men da jeg købte den, den så lidt anderledes ud, end da jeg købte den. Det er sådan noget lidt falsk. Falsk gråstreg. Måske ikke, det lyder. Det ved jeg. Jeg har ikke så god forstand på. Det er ikke så meget. Ja, putter man ting hernede i, og knappesystem. Ja. Sådan ser den ud. Køb den i magasin. Tusind tak fordi I kiggede med. I er velkommen til at like og subscribe. Hej hej.